Lige den her korte intro til, hvad det her det egentlig er. Vi skal til Thailand. Vi skal på ferie. Vi skal være afsted i 14 dage. Og det her, det bliver en rejsevlog. Det bliver en videoserie, som kommer til at handle om turen dernede, dagene mens vi er der, det vi skal opleve, turen hjem igen. Så det bliver en rejseblog om vores tur. Så simpelt er det. Det bliver ikke den store oplevelsesblog, men det bliver en blog, hvor jeg fortæller om, hvordan vores tur den er. Det vil være mig, som fortæller, og det vil være billeder fra vores tur. Planen er, og det er stadigvæk kun en plan, fordi der er ikke lagt, formatet er ikke blevet bestemt endnu. Planen er, at der cirka hver dag kommer en video fra dagen før, som viser, hvad vi har oplevet, som er en kort fortælling af den dag, som vi har haft i Thailand. Nogle dage sker der sikkert mere end andre, så de dage, hvor der sker mig, der bliver den lidt længere end de dage, hvor der ikke sker så meget, der bliver den lidt kort. Men det bliver ikke nogen lang dokumentarudsendelse. Det bliver nogle minutter, som bare viser, hvad vi har oplevet. Så en slags dagbog, men fordi det jo så er på video, så er det så en videodagbog, eller også kaldet vlog. Så det er det. Den kommer til at starte. For jeres vedkommende bliver det jo så måske lørdag den 14. Men vi rejser fredag den 13. Og derfor så vil der jo allerede være blevet optaget noget video fra vores rejse. Jeg håber så, at jeg lørdag den 14. kan lægge den første video op, og så skulle de gerne komme kontinuerligt derefter, og så ser vi, hvad der sker. Men hvor lang tid der kommer til at gå imellem hver optagelse, ja, det ved jeg ikke. Det kommer lidt an på, hvordan formatet bliver. Det kommer også lidt an på internetforbindelsen i Thailand. Der er internet på hotellet, men Thailand er ikke kendt for at have hurtige internetforbindelser. Så nu ser vi, hvad der sker. Nu er du i hvert fald forberedt på, at der kommer til at ske noget. Så har du lyst til at kigge med, så kan du subscribe hernede, og så lægger vi video op fra vores tur. Vi ses i Thailand.